Ja, velkommen til Leo. Ja, tak for det. Tak for, at I har inviteret mig, og tak for, at I hører om alternativet til EU. Nu stiller jeg mig på den anden side af det. Jeg har lavet et lille oplæg til jer, hvor jeg tænkte, at de ting, jeg ville gå igennem, det er, hvad er folkebevægelsens alternativ til EU? Hvad er EFTA, som vi ofte snakker om her under EØS-aftalen, og de bilaterale aftaler, som man kan indgå? Hvad med nordisk, europæisk og globalt samarbejde? Kan vi overleve økonomisk uden for EU? Er der folkelig støtte for en frigørelse fra EU, og hvordan frigørelsen fra EU? Det er sådan set det, jeg tænker på den her måde. Hvis der er noget, I vil afbryde mig, eller stille spørgsmål om mig, så gør det egentlig. Fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi får en dialog. Det første, det er folkebevægelsens alternativer til EU. Vi har jo arbejdet med alternativer i lang tid. Vi har nogle pjæser, som jeg har taget med. Både en, der fortæller om EU eller EU's gode nabo i stedet for hver delstat, og så også et EU-dyrt bekendtskab. Men det, som er sagen, det er, at vi vil frigøre os fra EU. Nu skal vi simpelthen, at Danmark skal blive medlemmer af det, der hedder EFTA, og at vi skal tage initiativ til en styrkelse af det nordiske samarbejde, Europarådet, OSCE og FN. Danske borgere skal kunne rejse, handle, studere, arbejde og bosætte sig på tværs af grænser i Europa og verden. Vi ønsker altså ikke en osteklokke hen over Danmark. Vi ønsker, at vi skal være et land, der fungerer og interagerer med omverdenen. Vi ønsker også, at Danmark skal være et ansvarligt land globalt, og vi ønsker, at vi skal have indflydelse. Vi skal kunne påvirke udviklingen i en positiv retning, både på nordisk niveau, europæisk niveau og globalt. Så den store udfordring, kan man så sige, det er egentlig, hvordan vi sikrer gode handels- og samarbejdsaftaler med EU, hvis vi vender os ud. Altså de fleste af os vil jo kunne have lyst til at rejse til Paris eller til London eller andre steder. Mange vil sikkert handle, og nogle vil bosætte sig, studere eller arbejde. Og der bliver vi ofte beskyldt for, at vi vil ende i et tomrum, hvis vi ikke er med i EU. Og det tænkte jeg, at det kommer lidt mere ind på. Det første, det er jo, at EFTA nævner vi jo ofte som løsningen på, hvordan vi skal kunne handle og samarbejde med EU. De fleste af jer har måske hørt lidt om EFTA, men lige sådan for at tegne de sådan overordnede linjer, så er EFTA et mellemstatligt samarbejde bestående af fire lande, Norge, Island, Schweiz og Liechtenstein. Organisationen sikrer handel og samarbejde mellem de fire lande, EU og mange andre lande i verden. EFTA har 26 frihandelsaftaler, der omfatter 36 lande, for eksempel Canada, Sydkorea, Hongkong, Singapore, Marokko, Albanien, det palæstinensiske selvstyre, Israel, Mexico, Peru, Chile og så videre, man kunne blive ved. Danmark var så en gang med i EFTA, men vi trådte jo ud af EFTA, da vi blev medlemmer af EFEU. Og for en dansk øgruppe havde det et særligt problem, fordi de var også med i EFTA, men de kom ikke med i EU, og det var Færøerne. Så Færøerne, de endte faktisk uden for en ramme. Og her i sidste weekend, så var der møde i Færøhuset, hvor jeg talte om EU's nye sanktioner mod Færøerne. Og der var talte Sjurdur Skåle fra Folketinget med færøsk socialdemokrat. Og han sagde lidt af problemet for Færøerne, det er, at de ikke har nogen handelsaftaler. De bliver nødt til at indgå aftaler nu, selv med alle mulige, for de er jo ikke med EFTA, og de er med EU. Så det er en ting, man diskuterer på Færøerne. Men der har vi også i Folkebevægelsen snakket om, at vi gerne vil hjælpe dem i forhold til EFTA, og kan vi komme i dialog. Og jeg har selv taget Fælles Centerpartiet op i Norge, hvor jeg har gode kontakter. Og de har lovet at bringe det videre til den islandske regering, så det er et mål, at man måske kunne hjælpe Færøerne ind i EFTA. Og det kunne være med til at give lidt medieopmærksomhed om EFTA. Så jeg håber, det kunne være en ting. EFTA har også en hjemmeside, som hedder efta.int, hvis I vil vide mere om organisationen. De to ting, jeg synes, der er væsentlige lige i forhold til at overveje, hvordan vi overlever uden for unionen, det er, at man kan gøre det på to måder i forhold til EU-landene. Man kan enten vælge det, der hedder en EØS-aftale, eller så kan man gøre som Schweiz og vælge det, der er bilaterale aftaler med EU, altså gensidige aftaler. EØS, det er faktisk alle EU-lande. Det står for det europæiske økonomiske samarbejde, eller IEA på engelsk. Det er Norge, Island og Liechtenstein, som har valgt at gå med i EØS-aftalen fra EFTA. Schweizerne holdt en folkeafstemning, hvor den schweiziske befolkning stemte nej. Og derfor kom Schweiz ikke med. Men de andre lande i EFTA valgte at sige, at de ville gerne ind i EØS-aftalen.
det giver dem så adgang til EU's indre marked. Og det, ja-siden for ofte, jeg ved ikke om I har hørt Erik Bo eller andre, så siger de, at Norge er et faxdemokrati. Har I hørt det? Nej, det er lidt sjovt, for faxen bruges jo næsten aldrig vel. Men de mener, at Norge sidder og kopierer EU's lovgivning altid. Altså det er simpelthen noget, Norge er nødt til. De er simpelthen nødt til at tage alle love, der kommer fra EU. Det de så glemmer, det er for det første, at godt nok er Norge med i det indre marked, men de har en vetoret til alle nye lovforslag. Så når man kan sige, forskellen mellem Danmark og Norge, det er, at Danmark, vi sidder også i EU-kommissionens arbejdsgrupper sammen med nordmændene, fordi Norge er med i alle kommissionens arbejdsgrupper. Nordmændene har taleret og forslagsret, så de kan blande sig i diskussionen på samme måde som Danmark. Når kommissionen stiller et lovforslag i EU-systemet, så ender Danmark jo med at stemme gennem ministerrådet, og vores parlamentarikere kan stemme i parlamentet. Der kan Norge ikke stemme. Men hvis der har været et lovforslag, det kunne være en forordning, forordningen at lave sanktioner mod Færøerne, der stemmer Danmark så nej i EU-systemet, men forordningen bliver vedtaget, og så er Danmark nødt til at implementere den ifølge EU-retten. Jeg mener så lige i den sag, at vi burde bryde EU-retten og tage en traktatsag. Men det er så en anden side af det her spørgsmål. Men når det gælder Danmarks indflydelse, så har vi så indflydelse med det her, at vi kan stemme, men vi kan så ikke afvise reglerne bagefter. Hvorimod nordmændene, de kan så stille forslag og tale inde i kommissionen, komme med deres holdninger, og så kan de ikke deltage i afstemningen, og så bagefter, så kan nordmændene sige nej. Ja? Hvad er konsekvenserne så, hvis de gør det? Det har de gjort på noget, der hedder postdirektivet, der valgte Norge at stemme nej. Det der sker, det er, at direktivet så udgår fra EØS-konstruktionen for alle lande i EØS, som er med i EFTA. Det vil sige, at altså EU-landenes postdirektivet gælder stadig i EU, men for Island, Norge og Liechtenstein, så ryger direktivet ud af samarbejdet, og så eksisterer det ikke. Så på den måde kan man så sige, at Liechtenstein kunne også vælge at forhindre Norge at få lovgivning. Men sådan er systemet bygget sammen. Altså, så. Men de kan ikke stoppe en... Altså, vi kan ikke bruge Norge til at forhindre EU-regler. Det er ellers været stort, men det kan vi ikke. Ja. Hvis man så, altså, når det er en del af det indre marked, hvis de så siger nej til nogle af de regler, der gælder inden for det indre marked, ja. Er der de varme, man så har sagt nej, bliver der sådan noget i forhold til samhandel, eller... Det kan der jo blive, altså så vil samarbejdet udvikle sig, men Gro Harlem Brundtland, som er med til at forme det her eftersamarbejde, hun har kommenteret en gang for, at Norge kunne forme samarbejdet i Europa gennem at bruge vetoretten, og gennem at være aktiv i forhold til, hvad man vil og ikke vil. Norge har også nogle andre muligheder i det her, at blandt andet på GMO-området, har Norge brugt nogle rettigheder, de har i EFTA-systemet eller i deres samarbejde med EU til at sige nej. Men altså det der sker, det er, at så for eksempel med postdirektivet, så vil Norge ikke kunne, eller så vil der ikke være krav på, at du kan lave differencierede posttakster. Så at det at sende et brev til Nord-Norge koster det samme som at sende til Oslo. Men gennemført i postdirektivet, så bliver det lavet på en måde, så at du kan tage forskellige pris for at sende post og sådan noget. Så kan det norske postvæsen begynde at tage dyrt for at sende en pakke til en eller anden, der bor oppe i Nord-Norge. Det kan også ende med, at det bliver sådan i Danmark, når det her postdirektiv slår igennem. At det bliver dyrere at sende en pakke til Christiansøen og sende den til Christianshavn fra København. Men vi må se. Det er jo... Men det udgår i hvert fald de ting. Desværre er det faktisk kun sket én gang i Norge, eller i historien, at Norge har brugt vetoretten. Og det var postdirektivet. Men altså, de har brugt andre muligheder. Den anden ting, som man også kan sige, det er, at nordmænd stemmer på EU-tilhængere til deres store ting. Og det er jo det, der er problemet, fordi EU-tilhængerne vil have, at Norge skal kopiere lovgivningen. Og det er faktisk der, problemet ligger i EØS-aftalen. Det er, at hvis man stemmer på EU-tilhængere, der er glade for den lovgivning, så binder og så fanger bordet. Så det skal de jo helst ikke gøre, men det er sådan af befolkningen. Nu har de lige fået en ny regering højre, som går i regering med Fremskridspartiet, og de er også forholdsvis glade for EU højre. Men Norge sidder som sagt med her og har opbygget et system, hvor de kan forhindre lovgivningen fra at træde i kraft.
så har de også den situation, at det er jo ikke al politik, der er i det indre marked, og det glemmer EU-tilhængerne også. Altså, der er jo mange ting, der ligger uden for det indre marked. Landbrugspolitikken og fiskeripolitikken er helt taget ud af, det her samarbejde. Så det betyder, at Norge kan have en helt anden regional politik, end man har i EU. De kan tænke økologisk, de kan tænke i forhold til, at der skal være små landbrug over hele Norge, så der er forsyningssikkerhed osv. Norge er heller ikke med i den overnationale retspolitik, og når vi en dag ryger ud af Europol, forhåbentlig, så vil vi også mene mere og mere om Norges retspolitik, end vi vil mene om EU's, fordi vores retsomtagelse, den gør jo, at vi kan ikke være med overnationalt og samarbejde med EU. Vi kan kun samarbejde mellemstatsligt, og det er nøjagtigt den samme måde, Norge samarbejder med EU på. Man indgår det, man kalder parallelaftaler eller bilaterale aftaler, hvis man har lyst til det. Hvis man ikke har lyst til det, så lader man være. Og når man ser på menneskehandel for eksempel, så er Norge langt fremme i skoene til at garantere ofrene sikkerhed og lignende. Og Norge er et forbillede, som mange kigger på, og dansk politi, og når der er høringer i Danmark, så lytter man til nordmændene, hvad har I gjort? Og det betyder, at Norge kan bruge sin frihed. Jeg var oppe og mødte næstformand i Stortinget, som er fra SV, SF's søsterparti, men de er mod EU. Og han advarede decideret mod en overnational retspolitik, og sagde, at det er der slet ingen grund til. Og i Norge er der ingen, der mener, at det er en forhindring at udvikle sin retspolitik, at man selv bestemmer over den. Altså, så de der ting, trusler vi hører om, at vi kan ikke bekæmpe menneskehandel og terrorisme og sådan noget, altså det problem har Norge ikke. De synes faktisk, det er fedt, at de selv kan spekulere over, hvordan man skal slås mod terrorisme eller menneskehandel. Norge har jo også en egen udenrigspolitik. De står uden for euroen, de er ikke med i EU's afgifts- og skattepolitik og lignende. De er ikke med i hele den overnationale opbygning af unionen. Og de kan faktisk træde ud af EØS-aftalen med et års varsel. Så det er jo et langt mere fleksibelt system, Norge har, end Danmark har i forhold til EU. Så er der også en anden væsentlig ting, når man snakker penge og overlevelse. Det er jo, at nordmændene har et lavere kontingent. De betaler ca. 2,6 milliarder kroner i støtte til social udligning i EU. Det går til tre sydeuropæiske lande og sådan nogle østeuropæiske lande, hvor Norge sådan prøver at hjælpe dem fremad. Og så betaler de 1,6 milliarder for at deltage i diverse programmer. I ved måske, at nordmændene er med i Erasmus, så jeg har måske mødt nordmænd også på universitetet her. Og det er jo en del af det, de er med i, men de er med i rigtig mange forskningsprogrammer og lignende, og derfor kommer der også penge retur til Norge. Men problemet med EØS-aftalen, for lige at sige det kort, det er, at EØS-aftalen er en ensrettet vej. Som jeg sagde, bordet fanger. Når Norge har sagt ja til et direktiv, en eller anden regering, som de har nu, er måske EU-positiv, så siger den ja til postdirektivet. Så gælder postdirektivet også, når vi får en EU-modstanderregering senere. Så er det for sent, altså. Så derfor så er det et problematisk samarbejde på den måde. Samtidig så er EU-domstolen også en øverste domstol i en eller anden form, selvom man kalder det EFTA-domstolen, men den kopierer stort set, hvad EU-domstolen kommer med. Så der er nogle problemer indbygget demokratisk i EØS-aftalen, men det er langt bedre alligevel, vil jeg sige, at vælge EØS-aftalen, fordi man kan stille sine politikere til ansvar. Det er svært for os inden for alle de områder, hvor EU bestemmer. For eksempel, hvad der er inden for markedet. Ja, alt det med arbejdskraft. Ja, de fire friheder er alle inden for markedet. Ja, det er inden for markedet. Ja. Så alle de problemer, der er i forhold til arbejdskraft og sådan noget, det er også med i efter de problemer? Ikke efter, men i EØS. Eller i EØS, ja. Altså, det er med, hvis deres store ting i Norge for eksempel vælger at sige ja til det, eller de andre parlamenter. Men de kan jo vælge at sige nej. Og i Norge har man faktisk større debat om de her ting, hvad man har i Danmark. Så altså, de ved, vi kan faktisk bruge vores frihed. Men de har to store partier, der er glade for EU, og det er Socialdemokraterne, Arbejderpartiet og Højre. Og de to indgår i en eller anden uheldig alliance for at prøve at få så mange EU-ting igennem som muligt. Så Norge er slet ikke så EU-fjendsk, som vi egentlig går og tænker på? Befolkningen er.
70% af befolkningen er imod EU. Men altså, det er det samme med os. Vi er jo også virkelig kritiske til EU, ikke? Men ja, jeg er med i det her parti, ikke? Men jeg har, altså, jeg vil aldrig stemme på en, der er for EU. Og vi skændes jo i det radikale venstre. Ikke? Men sådan er det jo, at problemet er lidt, hvem kan vi få ind i borgen, som repræsenterer vores holdninger. Det er en udfordring, som man må sige, den har de også i Norge. I Island har de til gengæld en langt mere kritisk parlament. Så har vi det næste spørgsmål. Det er bilaterale aftaler. Jeg ved ikke, i hvilken grad jeg har hørt om Schweiz samarbejde med EU. Kender I det lidt? Har I mødt nogle schweizere i Erasmus? De er faktisk også med. Så man kan sige det, at bilaterale aftaler, som Schweiz har valgt, det giver faktisk i høj grad de samme muligheder, som man får gennem EØS-aftalen. Forskellen er bare, at det er uden at EU-domstolen bestemmer. Det er bilaterale aftaler alle sammen, altså gensidige aftaler. Så Schweiz og EU har siddet sammen og sagt, hør nu her, skal vi lave et samarbejde, hvor vi udveksler studenter med hinanden? Ja, det er en god idé. Godt, lad os skrive det ned på papir, hvordan vi vil have det. Skal vi lave et samarbejde om handel? Ja, men lad os gøre det. Vi skriver ned, laver en aftale. Det er jo så, kan man sige, irriterende for EU, at de er nødt til at sidde med schweizerne som en part, altså en ligeværdig part, som sidder over for dem og siger nej til nogle ting. Fordi schweizerne har for eksempel ikke været glade for, at der er en masse lastbiler, der kører gennem Schweiz og ødelægger naturen og sådan noget. Og der er andre ting, hvor schweizerne siger fra, nej, nu stopper I her. Ikke? Og det irriterer EU, fordi de kan simpelthen ikke styre over Schweiz. Men det, der så sker til gengæld, det er jo, at deres demokrati står stærkere i Schweiz. De kan jo holde folkeafstemninger med stort set hvert spørgsmål. Det ville jo være helt umuligt, hvis man i EU skulle stemme lige så mange gange, som man stemmer i Schweiz. Fordi alle direktiver ville jo blive forsinket, ikke? Og Søren Søndergaard har engang sagt, at han stemmer 8.000 gange nede i parlamentet hvert år. Nu er det ændringsforslag til ændringsforslag. Men altså, der er et hav af love, som EU producerer. Ikke? Og det er svært at få demokratiet til at følge med, og få vores viden til at følge med. Men der har Schweiz den mulighed, at de kan sige, at vi vil have afgrænset samarbejde inden for nogle bestemte områder, og vi vil kunne følge med, hvad der sker, og vi vil have, at befolkningen skal kunne stemme om det. Samtidig så kan man sige, at det ikke har ført til, at Schweiz er blevet isoleret, altså som europavæsen ofte truer med, at med bål og brand, og vi vil leve i jordhuler og sådan noget, hvis vi ikke er med i EU, så er Schweiz faktisk EU's fjerde største handelspartner, kun overgået af Kina, Japan og USA. Så schweizerne har altså en vigtig handelspartner for EU, og det er EU's interesse at samarbejde med Schweiz. Samtidig så har de jo også et lavere kontingent, kan man sige. Nu bruger jeg ordet kontingent, og det er sådan en lille tilsnigelse, men det er egentlig for at understrege, at man betaler alligevel lidt for at være venner med EU, ikke? Og det, jeg tror, det er godt, at man alligevel har det i betragtning, når vi er ude og debatterer, at vi ikke tror, at det er, at vi sparer hele beløbet på Mellers EU. Fordi vi vil jo formentlig have, at Danmark er med i Erasmus eller andre samarbejdsprojekter. Og samtidig er der også nogle fattige EU-lande, som man godt kunne støtte på en eller anden måde. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvordan man støtter dem, og det synes jeg godt, man kunne diskutere. Men Schweiz betaler ca. 3,64 milliarder om året for at udligne sociale forskelle og deltage i programmer. Men de har også samme ting som Norge, at der er en del penge, der kommer retur. Der er selvfølgelig også udfordringer med de bilaterale aftaler, at det kan tage tid at forhandle, og der er også et pres fra EU for, at EU-domstolen skal kunne bestemme over de her bilaterale aftaler. Og det har været oppe i schweiziske medier her i løbet af sommeren, hvor jeg mener, det var den øverste schweiziske højesteretsdommer, han protesterede og sagde, at det kan ikke ligne noget. Men der er altså nogle politikere i Schweiz, der også arbejder for, at EU-domstolen skal ind og bestemme. Der er interesser, som også prøver at få Schweiz med i EU, og de bliver også talt, man taler om dem, at de er uden for Europa og sådan noget. Jeg prøver lige at se på et kort. Schweiz uden for Europa. Men
Ja, i begge ordninger er der altså mere politisk frihed. Norges rolle kunne man så se på, synes jeg, fordi Norge og Danmark kan vi sammenligne politisk i højere grad end måske med Schweiz. Ikke? Men og det er væsentligt at sige, at Norge for eksempel i forhold til fredsforhandlinger over hele verden, har Norge spillet en rolle, som de aldrig kunne spille, hvis de var med i. Senest i Colombia, hvor de forhandlede mellem regeringen og FARC om en fredsaftale. Norge har også været central i Oslo-aftalerne mellem Israel og Palæstina. Og da sagde den norske chefforhandler til Rød Larsen, som er socialdemokrat, at det ville aldrig have været muligt som EU-medlem, at Norge kunne have den mæglerrolle. Norge har jo heller ikke sagt ja til EU's terrorlister. Det betyder, at I har sikkert hørt om retssagerne med Røg TV. Det ville jo aldrig have været en sag i Norge, fordi PKK er jo ikke på den norske terrorliste. Det er jo heller ikke Hamas. Og når Israel har brug for at komme i kontakt med en israelsk soldat, der er fanget af Hamas, så er de nødt til at henvende sig til nordmændene. Fordi at de kan ikke kommunikere med Hamas. Men Norge kan godt, fordi Norge har ikke stemt nogen som terrorister. Og jeg synes, ud fra mit personlige politiske ståsted, så synes jeg, at Danmark skulle være et land, der gik imellem parter, når der er konflikt, i stedet for, at vi altid skal vælge side. Og det virker som, det er sådan en ny politik i Danmark, at vi ser på krige som fodboldkampe. Vi vælger en side, og så hæpper vi på dem, og så vil vi bombe de andre. Ikke? Men er det fornuftigt? Ikke? Altså, der har Norge valgt en anden vej, og Norge vælger at tænke selv. De har et helt afdeling i Udenrigsministeriet i Norge, sidder og tænker i fredsforhandlinger. Altså, det kunne Ville Søvndal også have gjort, hvis han tænkte selv. Men ja, han tænker nok ikke. Og ja, jeg har nævnt postdirektivet, og jeg synes, det er vigtigt at understrege det her, at altså, det at stå uden for EU med EØS-aftalen, selv med EØS-aftalen, det er faktisk giver frihed på en lang række områder. Ja, men det lyder til, at du synes, EØS er den mest attraktive umiddelbart. Nej, det synes jeg ikke. Nej, nej, jeg synes, at den schweiziske, det er også det, jeg siger. Okay. Det giver gode samarbejdsmuligheder. Nej, det jeg bare sagde var, at det er godt at kigge på Norge for at se på, hvad man kan bruge friheden til. Altså begge parter har samme frihed på alle andre områder end det indre marked. Men når det gælder det indre marked, så bestemmer domstolen, og så fanger bordet, og det synes jeg ikke er en god idé. Så du synes, at den schweiziske model egentlig er bedre? Hvis man den schweiziske er bedre, men det der sker, hvis man, når man nævner den schweiziske, det er, at altså jeg har oplevet sådan på Pia Olsen Dyr eller andre, så begynder de med, at Schweiz er reaktionære, og Schweiz er bla bla bla, og altså, Schweiz har banker og sådan noget. Ikke? Men man kan bruge sin frihed på mange forskellige måder. Ikke? Og der synes jeg, at det Norge har gjort i forhold til fredsforhandlinger og sådan noget, synes jeg er en super fed måde at bruge sin frihed på. Det kunne Schweiz også have gjort, og jeg var nede til et møde i Schweiz for, hvad er det, 5 år siden, hvor jeg holdt et oplæg om, hvordan man kan være et land, som bruger sin politiske frihed. Og til mødet så fortalte jeg, at jeg synes, det var vigtigt, at de nordiske lande og små lande har et ansvar i verden til at præge dem. Og det vil jeg også komme ind på lidt bagefter, altså hvordan vi kæmpede mod apartheid. Nelson Mandelas sidste rejse i verden som præsident, det var til Norden. Og her rejste han op, fordi at han ville rose de nordiske lande, fordi vi faktisk gik imod apartheid, mens alle stormagter i EU, Tyskland, Frankrig, Italien, Storbritannien osv., de ville ikke have, at man skulle boykotte Sydafrika. Men vi brugte vores frihed. Schweizerne gør det nogle gange. Der er eksempler på, at Schweiz bruger sin frihed, men ofte så vælger Schweiz at stille sig rimelig neutral i mange konflikter. Og der rejser en schweizer sig op, og så siger han, at han synes, at den måde, Schweiz kan redde verden på, det er at være et godt eksempel. Schweiz skal ikke gå ind mellem parterne. Schweiz skal bare vise, at man kan være et sundt, miljømæssigt og godt land. Og så kan andre lande jo vælge at gøre som Schweiz. Ikke? Det interessante var, at hans kone var fra Kina, og hun rejser op og sagde, hun var helt enig med mig, og hun synes, det var utrolig vigtigt, at nogen kritiserede brud på menneskerettigheder, og nogen turde at sige fra over for stormagterne og sådan noget. Ikke? Og det var sjovt at snakke med dem efter mødet, fordi at, de havde virkelig forskellige måder, altså opfattelse af, hvordan man bruger sin frihed. Men det er jo også en fed måde, kan man sige, at Schweiz opfandt Røde Kors, for eksempel. Ja? Altså, så på den måde, det er ikke sådan, at Schweiz siger, at vi gider ikke verden, men de gør det på sin egen måde. Ja.
netop det der med, at de ikke er med i EUS, giver dem også nogle, og de har lavet det der, de har lavet et ret sejt projekt, der er mindre initiativ, som er en svejs erhvervsleder, der har kommet med nogle regler for, hvordan man skal udtale bonusser og lønforholdelser til chefer. Det er virkelig sådan et post-finanskrise ting med, at det kan ikke blive noget med, at de der lønbonusser og sådan noget udvikler sig ud af kontrol og forkerte initiativer til, hvordan erhvervsledere opfører sig i virksomheder. Og der har Schweiz lavet nogle sådan rimelig stramme regler for, hvordan virksomheder skal opføre sig, og at hvis man skal have lønforhøjelse, så skal det være, så skal aktionærerne stemme for. Det er ikke nok, bestyrelsen godkender det, og bonusordninger må maks være på 30% af den årlige faste løn og sådan noget. Og det er nogle ting, hvor man vil sige, det kunne man ikke gøre som Danmark, eller muligvis heller ikke som Norge i forhold til det indre marked, fordi så vil man gå ind og være skævvridende på konkurrencen og sådan noget. Så der har de gået ind. Det giver en masse fede. Der har de givet mulighed for at lade dem føre økonomisk politik på en måde, man ikke ville kunne gøre i Danmark. Ja. Jeg tænker også, det er med til at åbne os øjne mere for, at hvad vil vi egentlig? Fordi en ting er at sige, at jeg vælger dig til at være i EU, og så må du nærmest passe mine interesser dernede, men hvad hedder det, hvis det simpelthen man står udenfor, og så forholder man sig måske også lidt mere kritisk til, ikke nødvendigvis, hvem man vælger ind, men de politikere, der vælger ind, forholder sig måske meget mere kritisk i forhold til, jamen nu er jeg jo ikke en del af, hvad skal man sige, at den store, uoverskuelige lagkage, nu har jeg faktisk egentlig noget, hvad vil vi egentlig gerne som nation? Det er rigtigt. Man bruger hjernen, altså fordi man får ikke et direktiv eller en forordning, hvor man skal gøre et eller andet sammen. Det er heller ikke for uoverskueligt, tænker jeg. Altså så det folk virker mere ja. Men det er vigtigt, jeg synes min pointe lige nu i forhold til det her, det er egentlig et skel mellem det indre marked og resten. Så EUS og bilaterale aftaler, det er det indre marked. Men så har man alt det andet, og alt det andet er også vigtigt, når vi snakker. Men jeg er helt enig i din pointe, at vi... Altså, det bliver overskueligt for dem, men det bliver også noget, som altså, de føler ansvar, tror jeg, deres politikere. Fordi at hvis man selv kan bestemme, skal vi være med i EU's terrorlister eller ej, det kan vi egentlig også, for vi har vores retsundtagelse. Og jeg har også tidligere spurgt, at hvis vi vælger at afskaffe retsundtagelsen, hvad så? Jamen, så fanger også bordet for Danmark, når det gælder terroristerne. Men som det er nu, kunne vi faktisk godt stille krav om, at Danmark skal gøres Norge, når det gælder EU's terrorlister. Og bryde med EU's terrorlister. Altså det kan vi godt gøre. Men det kan vi ikke gøre, hvis vi får en overnational retspolitik. Så bliver det jo bare EU, der bestemmer, hvem der er terrorister, og hvem der ikke er terrorister. Ikke? Men egentlig kan man sige, at begge situationer, Schweiz og Norge, er forholdsvis anderledes på alt andet, undtagen det indre marked. Men der har Schweiz så også de samme fordele stort set. Nu er jo EFTA ikke det eneste for os, der er vigtigt. Vi har andre ting, som vi også gerne kigger på, Norden, Europarådet, OECD og FN. Og vi vil en bedre verden. Det er jo pæne ord. Men hvad betyder det egentlig? Altså, et stærkere nordisk samarbejde er en del af vores alternativer. Nogle glemmer det engang imellem, at Norden er der. Og det er måske, fordi Norden er en selvfølge. Og nogen synes, Norden er en gammel traver. Hvem fanden gider at tænke på Norden, eller nogen, der siger sådan noget. Men man skal huske en ting, og det er faktisk, at Norden har enormt stor betydning for Danmark, både økonomisk, politisk og kulturelt for den sags skyld. Hvis man tager rent økonomisk, så er Sverige og Norge med 15 millioner indbyggere en større handelspartner end Tyskland med 80 millioner indbyggere. Så hvis I producerer et eller andet, I vil sælge, så sælger I altså mere til 15 millioner svenskere og nordmænd, I sælger til 80 millioner tyskere. Altså det tænker man ikke på, fordi man tænker, at det er sådan to små lande som os, og de har ingen betydning. Men det har de faktisk. De har enormt stor betydning økonomisk for os. Men det bliver nedtonet af EU-tilhængerne i debatten, og så kigger man jo på dem som to adskilte lande og så videre. Ikke? Men Norden har en enormt stor betydning for os økonomisk og handelsmæssigt. Og man kan sige, at det er også en af grundene til, at når krisen rammer Europa, så rammer den også anderledes for Danmark, fordi at vi har så stor en handel med Sverige og Norge. Og der er ikke samme krise i Sverige og Norge, som der er syd for grænsen. Eurolandene er i stor økonomisk krise, men det er der ikke i Sverige og Norge på samme måde. Og handlen er faktisk været stigende med Sverige under den her periode, hvor krisen har været stor. Samtidig så har Norden en masse fælles holdninger og har tidligere ført en fælles politik på en masse områder.
Vi har blandt andet, som jeg har sagt, bekæmpet apartheid i fællesskab, og det gjorde vi med succes. Og det viser faktisk, at der er en særlig magt i verden, som man kan kalde småstatsmagt, hvis man tør at bruge den. Men altså, Villy Søvndal har parkeret den et eller andet sted, og har endnu ikke vist, at han tør at bruge den. Men det kunne han godt. Han kunne godt gå sammen med de nordiske lande om forskellige ting. Og vise, at vi ønsker at gå foran. Senaten gjorde det rent faktisk. Jeg ved ikke, om I husker Baselkonventionen. Den drejer sig om transport af affald til fattige lande. Da der var forhandlinger om Baselkonventionen, så havde Senaten lavet et udkast til forbedringer, som alle de fem nordiske lande bakkede op om. Men EU-kommissionen gav Danmark, Sverige og Finland 24 timer til at trække sit forslag. Fordi vi har jo ikke en egen politik længere. Så vi kan jo ikke gå sammen med de nordiske lande om at forbedre reglerne for transport og affald til fattige lande. Men Norge valgte så at gå videre med det forslag i FN-systemet. Og de endte faktisk med at vinde. Og EU endte så til sidst med at bakke op om det norske forslag. Det interessante er, at hvis Norge havde været med i EU, så var forslaget aldrig blevet stillet. For så var det blevet stemt ned i EU-systemet. EU har senere, eller Miljøministeriet lavede senere redegørelse for, hvor mange EU-regler, som har forbedret dansk lovgivning. Og der valgte de faktisk at have det med i listen over ting, hvor EU har forbedret dansk lovgivning, fordi EU endte med at stemme med sammen med nordmændene for forbedringer af Baselkonventionen. Men i virkeligheden var EU en hemsko for forbedringer. Altså, men dengang gik Lone Dybkjær ud og sagde, at det her var faktisk et eksempel på, at Norge havde, altså, Norge spillede en rolle, selvom den hader alle EU-modstandere, og især radikale EU-modstandere, men også folkebevægelsen. Så turde hun faktisk, eller så måtte hun erkende, at her spillede det faktisk en rolle. Og det er ikke eneste gang, hvor Norge har spillet en rolle i FN's sammenhæng, når det gælder miljø. Også når det gælder klimakampen, så har Norge langt mere ambitiøse politikker end EU og prøver at gå foran. Og der ville det jo være fedt, hvis Norden faktisk stod sammen, i stedet for at Norge sidder alene og kæmper. Der har også været et eksempel, hvor Norge havde en udenrigsminister, som hed Knut Vollebæk, og han fik spørgsmålet fra en EU-tilhænger i Stortinget, om det var sådan, at Norge kopierede alle regler på menneskerettighedsområdet fra EU, og Norge havde vel ingen indflydelse. Og Knut Vollebæk, han kunne faktisk godt lide EU, men han svarede, at Norge faktisk hjalp de nordiske EU-lande, når det galt menneskerettigheder. Det er faktisk sådan, at Danmark og Sverige engang imellem kontakter nordmændene og beder nordmændene om at fremføre ting i FN. Altså bag linjerne, så taler man med nordmændene og siger, vi er nedstemt i EU, vi må ikke have en holdning til deres spørgsmål. Kan I Norge tale Danmarks stemme i EU-systemet? Det sker rent faktisk. I FN, ikke? Ja, i FN, undskyld. Så faktisk så er der et samarbejde, men hvad kan man ellers sige om Norden? Det er, at Norden, som jo består af 5 stater og selvstyret, 3 selvstyrende områder, har faktisk på nogle områder et langt tættere samarbejde, end EU har. I kan rejse til Finland og kommunikere med myndighederne på dansk. I kan rejse til Island og bosætte jer og arbejde uden at få arbejdstilladelse eller opholdstilladelse. I kan flytte jeres bedstemor til Norge og sætte hende på plejehjem. Jeg har faktisk selv en norsk bedstemor. Det kan man godt gøre i Norden. Og der er ingen, der brokker sig. Altså, vi har Nordisk Socialkonvention. Vi har også alle sammen skattefinansierede velfærdssystemer. Og derfor har det jo ikke været et problem. Det har fungeret sådan i årtier, uden at nogen har brokket sig. Så i Norden har vi et så tæt samarbejde. Det kan man jo ikke gøre, hvis man er græker. Der kan man ikke flytte sin græske bedstemor til Aarhus. Ikke? Fordi så ville hele vores velfærdssystem bryde sammen. Og det er jo fordi de andre lande ikke har vores skatteniveau og ordning. Men det har vi i Norden, og det er jo en ting, vi faktisk kunne forsvare i fællesskab, og prøve at vise de andre lande, at et nordisk skattefinansieret velfærdssamfund fungerer og gør det godt, og har været med til at lave os til nogle utrolig stærke nationer, både når det gælder demokrati og velfærd og konkurrence. Fordi den nordiske velfærd har gjort os til mere konkurrencedygtige stater, end mange af de sydeuropæiske. Så har vi Europarådet, det kender jeg måske, ligger i Strasbourg, der ligger Europarådets domstol for menneskerettigheder, som er en domstol, som vi kan bruge, men som russere også kan bruge, og tyrker og nordmænd og schweizere og islændinge
det er simpelthen 47 medlemslande i Europarådet. Og det er jo et samarbejde, som også er super vigtigt, fordi hvis jeres menneskerettigheder krænkes, og danske domstole bryder jeres menneskerettigheder, så har I et system, I kan gå videre til. Men det system bliver også lidt udhulet af EU-systemet og undergravet. Og mange ved ikke, at, hvordan det fungerer, og de har ikke så mange ressourcer længere og sådan noget. Europabevægelsen får faktisk penge på finansloven for at oplyse om Europarådet. Men gør det sjældent. Og jeg er varm tilhænger af Europarådet, og det er jo folkebevægelsen også. Men Europabevægelsen bruger ikke mange ord på at tale om Europarådet. Men det er et vigtigt, en super vigtig domstol, den europæiske menneskerettighedsdomstol. Så findes der noget, der hedder OEC, som vi også nævner, når vi snakker om alternativer. Nogle gange så ryger det ud, fordi det er måske den mindst vigtige af de her organisationer, men den var vigtig engang. Og den skaber dialog om demokrati og sikkerhed. Når der er valg i mange lande, så sender OEC observatører til Moldavien eller til Ukraine og så videre. OEC kan også sende observatører til Danmark, og så kan man forholde sig til, om det er demokratiske valg. Men den er væsentlig, men måske ikke i samme grad, som det var under den kolde krig, hvor det var virkelig et forum for dialog med Rusland. Så har vi FN, og FN kender jo godt, der er 193 medlemsstater. Det er den mest globale organisation i hele verden. Den organisation, der har flest medlemslande, og derfor er det også den organisation, der har størst legitimitet, når man skal træffe beslutninger og have lande med ved bordet. Det er en afgørende ramme for globalt samarbejde, bæredygtig udvikling, miljø, fredsarbejde. Og desværre er det et system, som også bliver undergravet af EU. Har I hørt om EU Battlegroups, EU's kampgrupper? Dem er vi jo ikke med i, fordi vi står uden for forsvarspolitikken i EU. Norge er desværre med, det har de valgt. Det kan de jo gøre udenfor også, at gå med i ting ad hoc. Men EU Battlegroups har ikke et krav om, at der skal være FN-mandat for deres militære aktioner, og da det blev oprettet, så ændrede Finland sin lovgivning, fordi Finland havde indbygget i sin lovgivning, at de kun kooperere med FN-mandater. Men de fjernede den lovgivning. Jeg har skrevet en pjæse sammen med Trine Pertumak om EU-operationer uden FN-mandater, og der kommer vi ind på det spørgsmål også. Endnu har EU ikke gjort det, og Battlegroups er heller ikke rigtig færdig opbygget. Altså, ting tager tid, ikke? Ja. Men også i forlængelse af, EU er jo ret lille samling i forhold til FN. Ja. Men det gør jo også, at FN har også sine hemskoer. Det har de. Sine hemskoer. Altså, yes. Du kommer ikke ind i FN og får besluttet noget for 2 dage. Nej. Det tager utrolig lang tid. Ja. Det var bare lige min pointe, at vi skal ikke kvalificere FN mere, end vi egentlig er. Altså, det er også godt, en ting, der er sikkert, det er jo flere mennesker, vi er, man skal beslutte det, jo længere tid tager det. Lige meget, hvordan lovgivningen er. Jeg vil også sige, at der er mange problemer. Og det er, altså, det er en pointe også i forhold til det at komme ud af EU, at det er jo ikke sådan, at verden bliver lysrød og alt blomsterne spiger. Og alt. Altså, der er masser af problemer i FN-systemet og korruptionen og det ene og det andet. Men det, man må forholde sig til lidt, det er, hvis vi ønsker, at miljøet skal blive bedre, eller vi skal have fred i verden, eller vi skal forbedre menneskerettigheder, hvordan gør vi det bedst? Altså, hvordan laver vi nogle rammer, hvor vi bevæger os fremad? Og EU kunne jo ikke selv forbyde apartheid. Altså, hvis det er Sydafrika, der har apartheid, man bliver nødt til at have en ramme, som er rundt om Sydafrika for eksempel. Eller man kan selvfølgelig lave nogle ting. EU kunne selvfølgelig holde op med at have en frihandelsaftale med Israel. Ikke? Så kunne man lægge pres på Israel. Men det er vigtigt, at man har en ramme, hvor man kan diskutere. Altså, der er noget... I FN er der jo hvert år stilles alle lande til ansvar for deres menneskerettighedssituation, for eksempel. Så Danmark og Nordkorea og alle mulige lande i Kina sidder og lytter til kritik om, hvordan deres menneskerettigheder er. Og et eller andet sted, så er der ingen regering, der synes, det er særlig fedt at høre på kritik. Der er så et land, der aldrig møder op. Kan I gætte, hvilket land det er? Hvem? USA. Israel. Israel er det eneste land, der ikke vil høre på kritik om menneskerettighederne. Men alle andre lande møder faktisk op og bliver svinet til, fordi at alle vil jo gerne sådan sige, og dem, der har nogle modstandere, så USA får jo sikkert lange
Altså, jeg kan forestille mig, at Venezuela og Bolivia og andre og Cuba og sådan nogle, de sidder og sviner om USA ting. Men de sidder faktisk og lytter til det. Og jeg tror, at den dialog er super vigtig. At vi har den ramme, i stedet for at vi tænker, at vi er de hvide europæere, og vi skal nok fortælle Uganda og alle de andre, hvordan de skal opføre sig. Fordi det er lidt den forskel, der er i de to modeller. Men det gør jo ikke til, at FN over nat fungerer, alle lande er demokratier, og alle har velfærd, og det er godt. For det er det ikke. Der er, og desuden så har FN kun en 20. del af de økonomiske ressourcer af, hvad EU har. Og samtidig så har man op imod 50 millioner flygtninge, man skal hjælpe. Altså flygtningespørgsmålet er jo eksploderet. Og om alle de krige, som vi er gode til at producere, så kommer der flere og flere flygtninge. Og hvor skal de bo, hvordan skal de fordeles, hvordan skal deres sikkerhed sikres osv. Og det fungerer ikke godt. Altså flygtningen bliver overfaldet, flygtningen bliver voldtaget, flygtningen bliver dræbt. Så og hvis de bliver sat de forkerte steder, så er det nogle gange også omvendt. Ja. Jeg er ked af det, men ja, sådan er det. Så laver de også ting. Jo, ja. Men, og de er til trauma, og de får deres behandlinger. Og det er utroligt. Der sker frygtelige ting. Men min pointe her er, at vi kan komme ind i FN, vi kan være med til at præge det. Vi kan gøre som Norge, prøve at skrue op for fredsforhandlingerne. Altså, hvorfor er der ingen, der har tænkt på det her FARC og Colombias regering kunne forhandle om fred? Hvorfor skal nogen i Oslo sidde og tænke, det kan vi gøre? Men det tænker man ikke i EU. Der er det sådan, er I med os eller imod os? Ikke? Det er Bush gamle doktrin i virkeligheden. Men du vil sige noget? Men jeg har sat Cheerbridge, det var derfor jeg smuttede tilbage, fordi der var faktisk en global FN-styrke, fordi du sagde det der med at handle hurtigt. Man havde faktisk lavet Standard Readiness Brigade. Det var Danmarks regering, der i 96 tog initiativ til Cheerbridge. Og jeg jublede, da det skete, og jeg har været oppe i Cheerbridge og besøgt dem og sådan noget. Men Danmarks VK-regering valgte i 2008 at tage initiativ til en lukning lige før sommerferien. Og da mødte jeg generalen deroppe, og jeg sidder også i FN-forbundet, så vi tog op og mødtes med dem og snakkede og hørte, hvad der sker og sådan noget. Men man valgte simpelthen at lukke Cheerbrick med nogle utrolig dårlige begrundelser, som at man brugte det ikke, og det kostede mange penge. Altså uden overhovedet at have egentlige argumenter for det, og man havde heller ikke været i dialog med Cheerbricks ledelse, da man tog det her initiativ fra den danske regeringsside. Der fik Danmark alle de nordiske lande med på at lukke Cheerbrick. Så det var faktisk et eksempel på, at det ikke fungerede særlig godt, det nordiske samarbejde, fordi at danskerne kunne overtale de andre hurtigt til at bakke op om den danske holdning. Og det gør man ofte i nordiske regimer, man bliver spurgt, så vil man gerne hjælpe hinanden. Men jeg håber, og i folkebevægelsen har vi også som mål, at der skal genetableres en permanent FN-styrke, som kan reagere hurtigt. Og tanken var efter Srebrenica og Rwanda, vi kan godt huske de to folkedrab, at der skulle være nogen, der kunne rykke ud forholdsvis hurtigt, efter der er truffet en politisk beslutning. Fordi en ting er, at man træffer en politisk beslutning, men så sidder FN tilbage med, hvem sender soldaterne? Hvis der er nogen, der slipper knive og vil skære en masse mennesker op, så er der jo god tid til faktisk, at man kan nå at gøre noget ved sagen. Ikke? Men det nåede man rent faktisk i FN på det tidspunkt, men så var der ingen, der ville sende soldater. Der var ingen, der var interesseret i starten. Så senere i forløbet klarede franskmændene at begrænse FN's styrke. Så da den kanadiske chef for styrken, han bad om flere soldater, så sagde Frankrig, at de syntes, at han skulle have færre soldater, ikke? Midt under folkedrabet. Og så fik han færre soldater, og så nåede de at dræbe 800.000, hvor de blev skåret over nærmest folk dernede. Ikke? Men efter det skete, så var der en selvransagelse, og Holland også efter Srebrenica, var der også et af landene, som bakkede op om, at FN må kunne reagere hurtigere, end det sker. Danmark tog sig bolden og sagde, at vi etablerer Cheerbridge. Men nu er Cheerbridge nedlagt, og det er en trist sag. Men man kan godt genetablere en sådan styrke. I sidste parlamentsvalg havde vi en ansat fra Cheerbridge som kandidat, Hans Henrik Larsen. Og han vil også igen prøve at blive kandidat til folkebevægelsen. Så vi har ekspertisen tæt på os faktisk i folkebevægelsen. Den næste ting, jeg vil komme ind på, det er, kan man overleve økonomisk uden for EU? Og her ser jeg en kvinde øverst oppe til højre. Hun er lige fundet ud af, at vi er uden for EU, og nu er kaos og arbejdsløshed, og
jordhulerne er på vej, og ingen vil købe og handle med os, og ingen vil snakke med os, og altså, det er virkelig kaos. For det er det billede, EU-tilhængerne taler om hver gang, når vi hører om det her med udmeldelse. Det er bål og brand. Men det er faktisk ikke en del af virkeligheden. Der findes ingen belæg for, at det skulle være dårligt at rent økonomisk at komme ud af EU. Tværtimod. Jeg har hentet det her fra to forfattere, et citat. To forfattere fra Magtudredningen. Det er også med i vores pixibog. Og hvad hedder det? Det de siger, det er, når man ser bort fra landbrugsområdet, er det rigtigt, at der umiddelbart ikke er store økonomiske omkostninger med at melde sig ud. Det skyldes de økonomiske fordele ved det indre marked ikke kræver medlemskab af EU. EFTA-landene opnår jo fuldstændig lige meget som Danmark, og det er klart, at jo mere vi kommer til at yde til fællesskabet i fremtiden i kraft af udvidelsen, jo dyrere bliver EU-medlemskabet. Så deres pointe, det er faktisk, at det har ikke en stor betydning rent økonomisk. Og det er to eksperter i forhold til magtudredningen, hvor man så på hele det danske system. Jeg har så lavet min lille opgørelse her på, hvad konsekvensen ville være. For det første, så har vi et netto tab hvert år på ca. 10 milliarder kroner i forhold til EU. 5 milliarder mere at bruge. Det kan vi jo godt bruge til universiteter, skoler, velfærd, ulandsstøtte og hvad der ellers skulle være, vi har lyst til at bruge pengene på. Samtidig så får vi så råderetten på yderligere 10 milliarder, som EU forvalter. Fordi vi betaler faktisk netto 10 milliarder, men brutto betaler vi faktisk 20 milliarder til EU hvert år. For vi får cirka 10 milliarder tilbage. Så vi har helt pludselig råderetten over yderligere 10 milliarder. Så vi kan bestemme, hvordan landbrugsstøtten skal være i Danmark. Hvilke regler vi skal have, når man søger penge til universiteterne. Altså, vi kan helt pludselig opbygge nogle andre muligheder at fordele penge på for 10 milliarder. Bestemme, hvilke veje vi vil bygge, om der skal være en skibakke på Bornholm eller en golfbane lidt nord for Hellerup. Altså, det kan vi selv bestemme. Så der har vi helt pludselig råderetten over 10 milliarder yderligere. Og den nytteværdi af de 10 milliarder er jo også større, når vi selv råder over dem, end når nogle andre siger, hvad vi skal gøre. Dessuden skal man huske, at med mange af EU's støtteordninger, så skal man også putte penge i støtteordningerne selv. Så faktisk binder EU os for endnu mere end 10 milliarder. Men hvis vi er flinke, så siger vi 10 milliarder. Så vil vi også kunne spare på tolden, og det er noget, som nogle gange bliver glemt i vores debat. Og jeg har taget den pjæse med EU Dyrt Bekendtskab, hvor Svend Skovmand har skrevet om handel med omverden, fordi EU er en toldunion. EU har handelsmure mod resten af verden. Og det har EU ikke, fordi at EU vil beskytte nogle dejlige værdier eller et eller andet. Det har EU helt af økonomiske grunde. Fordi når man sætter 15% told på cykler fra Taiwan ekstra, altså der er jo moms og alle mulige andre afgifter, men når man så lægger en højere told på ting, som er produceret uden for EU, så er det jo sværere for deres virksomheder at konkurrere med vores virksomheder. Det man skal huske, det er, at når vi siger vores virksomheder, så er der jo mange ting, Danmark slet ikke producerer. Vi producerer ikke biler, for eksempel. Så når 10% af afgiften på alle biler er EU-told og går til EU, så er det jo ikke noget, Danmark som samfund tjener på. Hver gang en dansker køber en bil, er EU for 10% i told. Det er for det første. Ja. Det er for det første. Og så, hvorfor var det lige med til at begynde med? Det var jo også med en bil historie i sin tid. Ja, og noget, det var også noget krisekød til Storbritannien, ikke? Men altså, det er jo mange penge, som, altså, Svend Skovmand, han henviser sådan nogle tal, hvor det er rigtig store milliardbeløb. Og det vil det være. Det vil være rigtig mange penge oven i hatten, man vil spare. Fordi det er egentlig ikke kun en besparelse på de 10%. For hvad sker der, hvis helt pludselig japanske biler er 10% billigere? Så bliver jo franske biler nødt til også at blive 10% billigere. Så den overpris, det måske har nogen af jer læst nationalt, men det er i hvert fald den overpris, vi betaler på biler, alle biler i øjeblikket. Der kan jo alle EU-producenter lægge 10% oveni, og så kan de konkurrere. Så derfor vil det, der vil ske, hvis man sætter 12 ned 10%, det vil være faktisk, at
EU-bilerne også være nødt til at blive billigere. Og for at kunne konkurrere. Så det gælder jo alle de ting, altså alle mulige produkter, sko, tøj. Hvis nogen af jer har amerikanske cowboybukser på, så er der også lagt told på dem. Hvis I har knive fra Japan i jeres køkkener, så er der lagt told på dem. Ikke? Altså alle mulige ting, som I køber, der har EU lagt en told ovenpå. Udover at I faktisk også, når I betaler moms, det ved I måske også godt, ikke? Når I betaler moms, så går over 1% point. Vi har 25% moms i Danmark, ikke? 1% point moms, lidt over det, jeg tror det er 1,15, er det ikke det, eller sådan noget. Det går faktisk til EU. Så hver gang I køber et eller andet, så sponsorerer I EU. Det er godt at vide, ikke? Nu kan I lige sove i nat. Men faktisk er det sådan, så det her, det er et kompliceret system, og det er forskellige momssatser. Desuden, nu har jeg sagt nogle momssatser, eller nogle toldsatser, som er sådan 10-15%, så laver også EU det, der hedder anti-dumping told. Har I hørt om det? Der laver de sådan enormt høje toldsatser helt pludselig på ting. Og det er også for, hvor de så mener, at lande, de kan ikke producere så billigt, som de producerer, så derfor er de nødt til at lave ekstra told på tingene. Sjovt nok har EU noget, der hedder eksportstøtte. Den skal så ophøre på et tidspunkt. Men EU's eksportstøtte, det er jo faktisk, at EU faktisk prøver at sælge sine ting billigere, end man kan producere det til. Og derfor er EU gået ind på fattige landes markeder og dumpet oksekød og mælkepulver i den Dominikanske Republik, mener jeg det var, og oksekød nede i Vestafrika og sådan noget. Ikke? Og så sælger EU tingene faktisk billigere, end hvad bønder i fattige lande kan producere til. Og så udkonkurrerer man faktisk fattige bønder i Afrika og andre lande. Og det er faktisk nøjagtigt det samme, som EU så prøver at beskytte sig selv imod, at fattige lande skal producere alt for billigt. Så hvis fattige lande siger, at vi kan altså godt producere bukser billigere end jer, og så siger EU, at det kan jeg så billigt kan I producere antidumping 12-70%. Så hvad hedder det? Så det er så det er mange penge, som vi også kan spare på det. Og egentlig ville det være dejligt med en udredning, hvor man satte sig ned og havde nogle økonomer, der sad og gik igennem det her, så vi fik det helt uvildigt. Altså en uvildig undersøgelse af det. Ikke? Men så er der den anden ting, som jo er oppe i debat hele tiden. Har nogen af jer set Jyllandsposten i dag? Har du set, hvad DF ønsker? Ja, jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad det egentlig er, det kommer til at betyde. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, men det var spændende. Ja, kan du sige, hvad... Ja, det er jo det, der er sådan lige... Altså... Hvad flyene? Ja, flyene. Nå, det har jeg ikke lyst. Nej, okay, fordi i Jyllandsposten, så står der, at vi skal købe jægerfly for 30 milliarder danske kroner. Ikke? Det er noget, vi har brug for, så vi kan bruge alle land i verden. Og de her 30 milliarder, der har man så lavet noget, der hedder tilbagekøbsaftaler. I kender køb dansk klausulen, måske fra Storebæltsforbindelsen. Da Schlüter, han ønskede, at man skulle købe dansk, da man byggede Storebæltsbroen. Men det kunne man jo ikke, fordi når man er med i EU, så er det jo EU's licitationsregler, der gælder, og udbudsregler og sådan noget. Og alle skal være med på budet, og når vi køber IC4-tog, så ender det at være nogle italienere, som vi køber dem af. Det sidste tog ender nede i Libyen hos Gaddafi, fordi Berlusconi gav væk og sådan noget. Ikke? Men det er jo et godt system, vi har, som fungerer godt og er godt for vores økonomi og sikrer dansk erhvervsliv. Og det system forhindrer os fra at lave tilbagekøbsaftaler, når vi køber jægerfly. Fordi det, der var tanken, var, at vi skulle bruge 30 milliarder på at købe jægerfly, og så skulle en hel del af tingene til jægerflyene produceres i Danmark, og så skulle danske virksomheder tjene penge på det, og så skulle det skabe arbejdspladser. Og det fungerer jo sådan en Keynes-model, ikke? At det er jo godt for Danmarks økonomi og sådan noget. Problemet er bare, at det er ulovligt. Vi kan ikke som stat lave den type af ting, når vi er med i det indre marked. Vi kan ikke bestemme, at en Øresundsbro eller en Storebæltsbro skal bygges af danske eller svenske medarbejdere. Vi kan ikke bestemme, at jægerfly skal produceres af danske virksomheder. Vi kan ikke gå ind og stille de krav, når det når over nogle visse beløb. Det har det indre marked slået fast. Og derfor kræver DF, at vi skal få en undtagelse fra det her med tilbagekøbsaftaler. Og regeringen prøver at sidde og fifle med, at det drejer sig om Danmarks sikkerhed.
Fordi der, de mener, at de laver et lovforslag i øjeblikket om, at når man producerer denne type ting, så hvis det er sikkerhedsmæssige grunde, så kan man mene købe dansk, altså købe nationalt. Ja. Men spørgsmålet er, om det holder en domstol, ikke? At nu skruer man nogle skruer sammen til de ærefly, og det er Danmarks sikkerhed, og derfor så kan vi ikke bruge nogle italienere. Jeg ved heller ikke, der lavede IC4-tunnel til at lave gummifly. Jeg synes, at det ville være sådan godt for flammetræet, men så havde IC4-tunnel også lavet gummifly. Nej, altså endnu er det måske dig, fordi... Nogle italienere giver dem væk til et eller andet. Det er sgu da for langt ude, altså. Men det der er sagen, det er, at det er jo et problem for vores velfærd, at vi ikke længere kan lave offentlige projekter, hvor vi bruger dansk arbejdskraft. Ikke? Og så sidder vores regering, som elsker unionen og al magt til EU, og så fifler de med det her. Det er jo helt komisk egentlig. Men det gjorde Poul Schlüter altså også med Storebæltsbroen, og han fik en over nallerne på det område. Og det vil de også få med de her 30 milliarder jægerfly. Og så helt pludselig er jægerflyene dyrere end det, man havde forventet, hvis man ikke får nogle penge i retur. Men det er jo ikke det eneste, der koster penge, fordi det koster også penge, at vi er nødt til at følge de indre markedsregler, når det gælder SU, kontanthjælp, dagpenge, folkepension. Og EU kigger jo også på, om Danmark overhovedet må registrere udenlandsk arbejdskraft. De registre, som udlændinge skal registrere, som når de arbejder i Danmark, om det overhovedet er lovligt, eller om det også er konkurrenceforvridende. Så spørgsmålet er, på hele velfærdsområdet, nøjagtigt som på toldområdet, kunne man lave en kæmpemæssig analyse af, hvad egentlig EU og det indre marked vil koste vores samfund. Og min holdning har været den siden starten, at jeg synes, det er utrolig vigtigt med det skattefinansierede velfærdssamfund. Og hvis vi ender med, at det skattefinansierede velfærdssamfund ikke længere kan fungere, fordi det kan faktisk blive konsekvensen af EU-medlemskabet, at vi bliver nødt til at sige, vi kan faktisk ikke have en kontanthjælp, som er større end en løn for en læge i nogle østeuropæiske lande. Altså, vi er nødt til at afskaffe kontanthjælpen, vi er nødt til at afskaffe SU'en, vi er nødt til at afskaffe folkepensionen, og vi er måske også nødt til at lave dagpengeordningen på en helt anden måde. Vi laver forsikring over hele linjen, så skal vi blive som USA, vi forsikrer os mod alle mulige ting. Det kan konsekvensen blive på sigt af det, der sker i det indre marked. Og der har EU-tilhængerne stået og råbt af folkebevægelsen, at vi tegner maler fanden på væggen, og det er skræmmebilleder og spøgelser og alt muligt. Altså. Men nej, det er realiteternes verden. Altså, vi kan ikke købe dansk, når vi bygger ting. Vi kan ikke bestemme, hvad priserne er. Vi har ingen handelspolitik længere. Den forsvandt 1. januar 1973. Og nu er det næste, at vi ikke engang ved, hvordan velfærdssystemet vil se ud, hvis vi fortsætter i EU. Jeg synes, det er utrolig vigtigt ved at åbne land, og at vi tager imod folk fra udlandet. Jeg tror, det er godt, at vi har et samarbejde globalt. Men jeg tror også samtidig, at vi er nødt til at gøre det, at vi ser på, hvordan vores system kan hænge sammen. Og det er en ting, at man stiller krav, at man for eksempel har boet i Danmark et par år, før man har ret til at få SU. Altså, vi bliver nødt til at have den type krav, for at et skattefinansieret velfærdssamfund kan hænge sammen. Det kan ikke være sådan, at man bare kommer ind i Danmark en dag. Som vi har det i Norden, der fungerer det jo, fordi de andre lande også har det som os. Så det, egentlig kunne man gøre det, når man snakker alternativer, at man siger, men vi vil gerne udvide det nordiske samarbejde. Men kravet er, at I også indfører skattefinansieret velfærdsordning. Så kan det være fra dag 1. Hvis Polen vil være med, og alle polakker skal have folkepension fra dag 1, som alle nordmænd, jamen så er kravet, at Polen indfører et skattefinansieret velfærdssamfund. Så udvider vi den nordiske socialunion til at inkludere de lande, der er villige til at betale. Men hvis de vil have skatteprocenter som Spanien nede på 20%, der er en bror, der boede i Spanien i lang tid, han er nu flyttet til Gibraltar. Og de fleste af jer har nok hørt, at Gibraltar skulle være et skatteparadis. Ikke? Men hans skat steg 9%, da han flyttede fra Spanien til Gibraltar. At der er fri sygepleje i Gibraltar, tingene fungerer, og internettet går ikke ned. Og... men i Spanien, der er der 800.000 boliger, der står tomme. Der er 27% arbejdsløshed. Der er 50% ungdomsarbejdsløshed. Ikke? Landet er i opløsning. Og de har en super lav skattesats.
Og hvad hedder det? Det fungerer jo ikke. Det kan jo ikke fungere. Man kan jo ikke bygge et EU, hvor man har nogle lande, hvor man betaler en høj skat, og så har universelle velfærdsgoder. Og så har man nogle lande, hvor man har en enormt lav skattesats, og så får man ingenting. Altså, så vil jo folk flytte hen der, hvor de kan få tingene gratis. Altså. Og så vil de bo der, hvor de ikke betaler skat. Altså. På et eller andet tidspunkt er det det, der sker. Ikke? Så når man har brug for en operation, så flytter man til Danmark, og når man har brug for en billig tequila, så flytter man til Spanien. Ja. Eller hvad man nu ellers laver nede i Spanien. Men der er mange, der godt, altså, nede der på solkysten, er der mange, der snakker om procentsatser. Og det er ikke skatteprocenter. Omvendt set, så har der også været meget snak om med de folk, som så flytter ud med deres folkepension, ja. Og så flytter til Spanien, og jeg ved ikke hvad. Og så på et eller andet tidspunkt, jamen, så vi sidder sådan lidt og prikker huller i vores vandbanummer, fordi det er okay til en vis grad. Det er okay, hvis man sagde, at det var 10 mennesker om året, der flyttede til Spanien med deres folkepension, det ville ikke skade den danske nationaløkonomi. Men hvis man lige pludselig ser dem, så begynder det lige pludselig at blive en trend også der med, at udenlandske arbejdere, hvis de har haft mere end 100 timer eller sådan noget i Danmark som arbejdskraft, også selvom det var i løntilskud eller noget, så må deres børn i udlandet få børnepenge. Altså, det kan de jo leve styrken for. Det kan. Og det er da også sympatisk nok, hvis det var det, vi havde råd til. Mm. Men hvis du, jeg tror lige med pensionisterne, der tror jeg faktisk, at det er en fordel for Danmark, fordi at pensionister er forholdsvis dyre i forhold til læger og sådan noget. Jamen, de kommer så, mere, hvis de bliver syge. Ja, det er klart. Så er det ikke. Men det er rigtigt. Problemet er bare, hvordan vi strækker det sammen. Og hvis vi strækker det sammen sådan, at hvis du får folkepension, nu er det jo også sådan, at du får jo ikke folkepension efter dag 1. Du får det jo først efter, at du kan ikke huske, hvor mange årtier, man skal bo i Danmark for at få folkepension. Men det er 20 år. Er det 20 år? Ja, der er i hvert fald en del, der er ramt af den der delpensionen. Det er det. Så det er mange år i øjeblikket. Ikke? Problemet er jo, at på de her områder, så er problemet, at vores system er udfordret, fordi EU-kommissionen kigger på, om det er lovligt. På alle områderne stort set, så er EU i gang med at sætte fokus på, at det her er lovligt. Ikke? Så kommissionen er der ikke 100% nu, men hvis det sker, så kan systemet bryde sammen. Men i forhold til det her, nu vil du se ind med noget der også? Endnu? Nej, det var bare kort, at man kan sige, hvis folk har optjent deres folkepension ved at arbejde i Danmark, så har det fint nok med, at folk tager tilbage. Altså, det synes jeg giver meget god mening. Ja. Det er mere, hvis folk har arbejdet i Polen hele deres liv, og ikke har tjent nogen penge ind til den danske stat på nogen måde, og så tager til Danmark og vil have en høj folkepension, så er det, at systemet bryder sammen. Ja. Vi skal bare lave en ordning, for eksempel, at hvis du nu vil til Spanien, når du er 70 år, at den tid, du har været her, det dækker faktisk de udgifter, altså det må hænge sammen på en eller anden måde. Ja, og det er det, der skal være. Ja, men jeg er helt enig, og jeg synes heller ikke, at vi skal være stavnsbundet til Danmark, altså hele vores liv. Hvis vi får lyst til at gøre noget andet, så vil det jo være fedt, ikke? Men hvordan skruer vi det sammen? Og der kan EU-systemet blive et kæmpe problem. Og i hvert fald er sagen den, at det er en udgift for Danmark. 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 Desuden, så er der risiko for, man kan sige, så er der så det, der ikke er en udgift for Danmark, men som kunne være en udgift for at melde sig ud. Og det er det, de kommer ind på med landbrug og fiskeri. Vi har nogle ordninger, hvor vi kan sælge toldfrit, og alt vores landbrug kan eksporteres til de andre EU-lande. Og det var jo det, der egentlig var med til, at vi meldte os ind i EF i 1. januar 1973. At man ville sælge bacon til englænderne. Og der er så spørgsmålet, om den her stadigvæk kan opveje alt det andet. Altså, kan vi stadigvæk sige, at det er sådan, at det, at vi ikke nødvendigvis kan sælge bacon til England uden told, er så dyrt for det danske samfund, så vi er nødt til at være med i EU af rent økonomiske grunde. Og mit svar er så, at det tror jeg næppe. Fordi for det første, så har vi jo en politisk frihed, som vi får, når vi ikke er med i EU, som gør, at vi kan indgå handelsaftaler med resten af verden. Og det, vi har set under den økonomiske krise, det har været, at mange lande uden for EU har været interesseret i at købe danske produkter. Så det har faktisk ikke været sådan, at Danmark her har brugt EU som vækstmarkeder. Vækstmarkederne ligger uden for unionen.
Så hvis vi er i stand til at lave for eksempel en bedre handelsaftale med Japan om eksport af dansk bacon, end hvad EU har, så kunne det jo faktisk være en fordel for Danmark at stå uden for EU, fordi vi har friheden til at indgå egne handelsaftaler. Og der har jeg Norge som et eksempel igen, fordi Norge gjorde faktisk det gennem EFTA, at de lavede en handelsaftale med Singapore lang tid før EU overhovedet havde frihandelsaftale med Singapore. Og det betød, at Norge kunne eksportere toldfrit fisk til Singapore, og folk i Singapore kan godt lide at spise fisk. Så derfor så var det en kæmpe fordel for Norge, hvor nu dansk fisk, det var med told. Så Norge kunne nemmere sælge sin fisk til Singapore end Danmark. Og den frihed har Norge gennem EFTA, at de faktisk kan indgå aftaler nemmere og hurtigere og smidigere. I forhold til Sydkorea, sidste år var jeg til møde i Nationalmuseet sammen med Britta Thomsen og Jens Rode. Og det var Erik Bo, der var ordstyrer. Det var også en rigtig dejlig møde i toppen. De også havde været to eksperter, der skulle tale, før jeg fik ordet. Og de to eksperter, det var en fra DI, og så var en historiker, som mente, at siden romerhed til nu har der været en rød tråd. Og det skal slutte med den europæiske union, ikke? Og så de havde lagt sådan det intellektuelle fundament, før jeg skulle sige noget. Og så havde Erik Bo som ordstyrer, og så havde de her to EU-tilhængere på hver min side. De sad sådan lidt der. Men det der var sagen, det var faktisk, at ham fra DI sagde noget, jeg synes egentlig var spændende. Han klagede over, at Norge havde jo haft den her handelsaftale med Sydkorea, og man kunne se norsk handel, det var gået så godt, og EU var så langsom med at indgå aftaler om Sydkorea. Og det viser så også, at EFTA er mere fleksible i forhold til at forhandle. De er mindre handelspartnere, og de lytter måske også mere til modparten. Men de stiller også krav, for man skal huske en ting. Nu er der selvfølgelig en del af jer også, som kommer fra det venstre side af det politiske spektrum, og som er imod frihandelsaftalen, og måske er kritiske til dem. Men der er én ting, og det er, at gennem det her har man mere demokratisk indflydelse. I forhold til Marokko for eksempel, jeg nævnte Marokko også, der, da jeg snakkede om EFTA, det så jeg måske, EU's eller EFTA's aftale med Marokko eksploderer Vestsahara. Vestsahara er et land, som er besat af Marokko. Men når EU indgår aftaler med Marokko, så er det inklusiv Vestsahara. Og det betyder, at EU bryder mod FN's fredsarbejde. EU køber produkter i Vestsahara, og pengene går til besættelsesmagten, altså til Marokko, og ikke til lokalbefolkningen. Så det er et brud på folkeretten, det er dybt ulovligt, det er hæleri på topniveau. Og Danmark er med til det gennem EU's handelsaftaler med Marokko. Men gennem EFTA, så har Norge sagt, det her er brud på folkeretten. Alt, der har med Vestsahara at gøre, eksploderes fra EFTA. Og det kan Danmark også gøre. Hvis vi bruger vores lille knold, så kan vi jo bygge tingene ind i de her handelsaftaler. Og vi kan have politiske debatter. Vi kan også have rivegilder, og vi kan skændes mod hinanden. Og jeg kan sige, at vi skal købe sko i Sydkorea, og nogen kan sige, nej, det skal vi ikke. Og så kan vi slås om det. Men vi har debatten. Det har vi ikke gennem EU. Så det er ikke en perfekt verden uden for EU, men det er en verden, hvor man kan kæmpe om tingene. Ja. Du vil løbe. Men det, jeg synes, der er vigtigt, det er at sige, at den politiske frihed her på det her område gør faktisk, at skaderne for landbrug og fiskeri ved at melde sig ud, behøver ikke at være så store. Hvis man har en regering, som går i arbejdstøjet og som tænker over, hvordan kan vi samarbejde? Anden ting er også, at vi kunne jo også godt lave en særlig dansk aftale med EU, når det gælder landbrug og fiskeri, hvis vi er interesseret i det. På samme måde som Norge er gået med i EU Battlegroups, så kunne Danmark sige, jamen altså, har vi en interesse i, at vi prøver at lave en eller anden gensidig aftale om handel med landbrugsvarer og fiskeriprodukter, eller har vi det ikke? Altså, fordelen ved at ikke have EU ind over landbrug og fiskeri, gør jo, at vi selv kan bestemme alt, hvordan landbruget skal være, organiseret, økologiske regler, støtte til landbrug, fiskeri, vi kan bestemme, også om fiskerettigheder og hvilke garn og ting og sager, man skal bruge. Så der er en masse fordele ved at selv bestemme over fiskeriet. Ulempen er jo som sagt, at EU kan så sige, at vi vil ikke købe dansk bacon, uden at vi putter 15% told på den. Og altså, så man kan overveje, hvad der er det bedste i den her situation. Men det er ikke sådan, at det er et 100% minus, at vi får, at vi melder os ud af EU's landbrugs- og fiskeripolitik.
Så er det næste, det er, at der er folkelig støtte fra frigørelse fra EU. Og der var en måling i juni i år, som sagde, at 39% af danskerne vil ud af EU, og 45% vil, at vi skal blive i EU. Når I hører det tal, så tænker I måske, at de fører stadigvæk. Tilhængerne fører stadigvæk. Kommer det på, hvad man spørger? Ja, det kommer an på, hvad man spørger om. Og faktisk er det her tal rigtig godt, fordi vi i lang tid har haft en situation, hvor ca. 20% svarede, at de ville ud af EU. Hvis de bare fik spørgsmålet, vil du ud af EU i morgen? Så svarede 20%, ja, jeg vil ud af EU i morgen. Fordi mange danskere tror, at det er bål og brand og undergang, når vi kommer ud af EU. De ved ikke, hvad egentlig alternativerne til EU er. Og derfor er det tal 39%, det er faktisk rigtig godt, at vi er nået til det tal. Fordi vi har ikke haft den debat, den snak, vi har i aften, den har jo ikke været over det ganske land. Folkevæsenet har jo ikke kørt en kampagne, hvor vi har forklaret, hvilke aftaler kan man have, hvordan kan vi rejse, studere og bo, hvad betyder det her for vores samfund, hvad koster EU-medlemskabet, hvad koster det for Norge, hvad koster det for Schweiz. Det har vi jo ikke haft. Så derfor er det faktisk udmærket, at vi allerede nu har en situation, hvor der kun er 6% point imellem de to. Nu er der så lige kommet en ny, den siger så også 35%, men det er inden for den statistiske fejlmargin inden for begge to. Og stadigvæk langt over de 20%, som vi faktisk har haft, hvis man bare går et par år tilbage, så var det kun 20%, der ville ud af EU. Og da junibevægelsen af Jens Peter løb rundt og sagde, at det er helt urealistisk, ingen del på jorden, så var det de her 20%, der ville ud af EU. Ikke? Og det er langt større i dag, det tal. Så det er faktisk en sejr for folkevæsen, at det begynder, altså vi begynder faktisk at vokse i styrke i befolkningen. Og derfor synes jeg ikke, at de her tal skal ses negative, men derimod skal de ses som et fremskridt. Så er der også det, at det afhænger af, hvordan man stiller spørgsmålet. Og det er det, jeg kommer ind på her. Vi ved, at støtten er større, hvis vi nævner alternativer. Og vi har faktisk gjort det, at vi i 2004, da der var en god radikal EU-modstander, som var den tidligere ejer af Uno X, og jeg ringede til ham. Ole Krag synes også, at vi skulle lave målinger om Norden, og han har altid bakket op om det nordiske samarbejde, og synes ikke, at vi skulle være med i EU. Og han sponsorerede så, at vi lavede en måling i 2004. Og der spurgte vi så, nu synes jeg måske, det her er snørklet spurgt, fordi vi prøvede at finde ud af, hvad skal der til, for at vi når den smertegrænse, hvor danskerne siger, nu er vi ud. Selv uden en debat. Altså. Så vi spurgte faktisk i den her måling, hvis man ønsker et tættere nordisk samarbejde i stedet for EU-medlemskab, under forudsætning af, at Norden indgår handelsarbejdsaftaler med EU, og at Norge og Sverige støtter et tættere nordisk samarbejde, hvad vælger du så? EU-medlemskab eller et tættere nordisk samarbejde? Og i den situation, at Norden bliver tættere samarbejde, har de her handelsarbejdsaftaler og Sverige og Norge med, så ville 51% vælge Norden, og kun 36% ville vælge EU-medlemskab. Så sagde Gallup til os, at når I stiller det her spørgsmål, så skal I også stille det omvendte spørgsmål. Hvis valget står mellem et tættere nordisk samarbejde i stedet for EU-medlemskab, under forudsætning af, at Norden indgår handelsaftaler og samarbejdsaftaler med EU, men uden Norge og Sverige, hvad vælger du så? Et tættere nordisk samarbejde eller EU-medlemskab? Der valgte ca. 20% stadigvæk Norden. Så der var det, at vi har ca. 20% kerne. Altså det er jo et helt urealistisk scenarie. Forstod du det? Det nordisk samarbejde uden Sverige og Norge, det er jo Danmark, Sverige, Danmark, Finland og Island. Ikke? Så det er et virkelig svækket Norden. Og så forestiller man sig, Norge og Sverige med i en båd. Men Danmark, Finland og Island, vi laver Norden. Og så altså der vælger 20% stadigvæk det samarbejde i stedet for EU. Så der er, altså vi har sådan en bundlinje i befolkningen, som er de her 20%, som altid vil vælge ud af EU, selvom det er helt et urealistisk scenarie. Nu er der så det, at vi lavede også målinger i Norge og Sverige, hvor vi spurgte, vil nordmænd og svenskere hellere have tættere nordisk samarbejde end EU-medlemskab? Og i begge lande var det bare klart, ja, hellere Norden end EU. Så og de samme målinger er lavet i alle nordiske lande, er der et kæmpe stor støtte for tættere nordisk samarbejde.
Så det er ikke et urealistisk scenarie, når man kigger på befolkningerne. Det urealistiske ligger kun i vores folketing og rigsdag og lignende. Men i befolkningerne i alle nordiske lande, så er der støtte til et tættere nordisk samarbejde i stedet for EU-medlemskab. Og hvad hedder det? Det samme gælder, nu er der lige kommet den måling, der viser 35% ud i Danmark. Den viser 42% ud af EU i Sverige, og 41% vil blive af svenskerne i EU. Så der er også et flertal af svenskere, der vil ud af EU i dag. Og briterne er der også flertal, der vil ud af EU. Og det med handels- og samarbejdsaftaler, synes jeg, jeg egentlig har forklaret til jer, at det er ikke urealistisk. Uden for EU kan vi godt indgå handels- og samarbejdsaftaler på en lang række områder ved EU. De har selv gjort det med Liechtenstein. Altså hvis de gider at bruge tid på Liechtenstein, så må de også kunne bruge tid på Danmark. Altså. Så hvad hedder det? Så det store spørgsmål, det er, så nu er vi nået frem til, at EU er dyrt, og EU er besværligt for vores velfærd, og EU er faktisk også et problem for vores demokrati. Så er spørgsmålet, hvordan kommer vi ud af EU? Hvordan frigøres vi fra EU? Og for det første, så er der en artikel i Lissabon-traktaten, artikel 50, som nu er skrevet ind her. Der har været en stor debat, rent statsretligt, om man kunne melde sig ud, eller ikke kunne melde sig ud, og sådan noget. Men nu er det noget, vi ikke behøver at diskutere statsretligt, for det står i Lissabon-traktaten. Man kan melde sig ud af EU. Og ifølge den danske statsret og Max Sørensen og tilbage til dengang vi meldte os ind, så blev det slået fast, at simpelt flertal i Folketinget kan vedtage, at Danmark skal melde sig ud. Så det er os selv, der bestemmer, om vi vil være med i EU eller ej. Det har vi stadigvæk magten til, og vi har en traktat, som har en paragraf. Vi har også en folkeret, hvis det giver hårdknuden i EU, som siger, at traktater kan man melde sig ud af. Desuden så har jo Grønland vist, at det er muligt. Grønland kom med i EU, eller EF, sammen med Danmark 1. januar 1973. Det var et amt. Og da Grønland fik hjemmestyre i 1979, så begyndte man at diskutere, at det var måske lidt uheldigt, at man var kommet med i unionen. Og så holdt man en folkeafstemning, og det endte så med at blive nej til at fortsætte at være medlem af EF. Og så gik Danmark i gang med at forhandle med alle EF-lande, for man var nødt til at rejse rundt til alle landets regeringer og få det med på at ændre traktaten. Og det lykkedes, og i 85, efter 3 års forhandlinger, eller 3 år efter folkeafstemningen, så meldte Grønland sig så ud af EF. Så der er faktisk en helt opskrift. Jeg har siddet og læst i de tekster om forhandlingerne og ting og sager, og Svend Skovmann, som sidder i vores landsledelse i Folkevæsen, han var faktisk med dengang og hjalp grønlænderne i kampagnen om udmeldelse. Og det, der var sagen, var, måske har Louise, jeg ved ikke, om du også var lidt med i forhold til den grønlænder. Ikke så meget. Nej. Og, men Svend har fortalt det, at på Grønland, så var jo også det med trusler om bål og brand og undergang og sådan noget. Det var jo det store. Men han valgte sammen med de grønlandske EF-modstandere at lave en kampagne, hvor man faktisk gik ind og kiggede på, hvad betyder det her med tolden. Altså, man tog simpelthen toldsatserne og ting, alle de ting, som grønlænderne skulle købe. Og så sagde, uden for EF, så bliver det den pris, inden for EF bliver det den pris, uden for EF. Altså. Simple tal. Og det er nøjagtigt det, som tilhængerne også har gjort nogle gange, fordi danskerne kan ikke lide at bruge alt for mange penge. Og det kan grønlænderne heller ikke. Altså, det er jo det samme. Så det fungerede fint, og det blev så 53% nej til at fortsætte i EU. Så det var stadigvæk snævert. Men sådan er det, når kampagnerne kører ind i en spids, så var der mange, der frygtede i Grønland også, hvad der skulle ske. Det er jo det samme i Norge, selvom vi i dag har 70% nej til EU-medlemskab i Norge, så var også det var kun 53% af nordmændene, der stemte nej. Men nu er der så det land, som faktisk var med til at få os ind i EU, Storbritannien. De har jo en kæmpemæssig debat i øjeblikket om EU-medlemskabet. Den britiske regering er presset. Jeg synes desværre, at der er også nogle uheldige ting, der sker derovre, fordi at de snakker om udmeldelse af Europarådet og den europæiske menneskerettighedskonvention. Det er faktisk en rigtig skidt ting, og det vil jeg advare imod, men at melde sig ud af EU er til gengæld en god ting. Og Storbritanniens regering lovet, at der senest i 2017 bliver en folkeafstemning
om EU-medlemskabet eller om en ny aftale med EU, hvor EU har mindre magt i Storbritannien. Så nu er den britiske regering tilhænger af EU, så det vi laver nu, tror jeg egentlig er en skinmanøvre, fordi vi har Storbritannien ud af den europæiske menneskerettighedskonvention, men det er en del af EU. Så de svækker faktisk Europarådet og skader et system, som russer i Tjetjenien eller tjetjenere også kan bruge, hvis de bliver overgrebet. Så vil den britiske regering ødelægge Europarådet. Men det er jo ikke det samme. Men briterne har også et flertal imod medlemskabet i sin befolkning, og de får en folkeafstemning. Og jeg mener faktisk, at den valgperiode, som vi kommer ind i nu, det bliver den vigtigste i årtier for folkebevægelsen, om ikke den vigtigste nogensinde siden 1979, siden det første direkte valg. Netop fordi, at Storbritannien får en folkeafstemning om EU-medlemskabet i den valgperiode. Og I kan godt forestille jer, hvis vi har mere end ét medlem af parlamentet, så vil vi jo kunne hjælpe briterne med vores argumenter og vores syn på alternativer. Men har vi kun ét, så er det fint nok jo, men har vi mere, så står vi stærkere. Samtidig så er der en anden ting, nu her står også, det er Sverige har også folkeligt støttet fuldmeldelser, det er jo fint, for hvis briterne stemmer nej, så kunne Danmark og Sverige starte store kampagner, og jeg har snakket også nede i EU-Democrats, hvor vi sidder, om vi ikke kunne lave et eller andet bagefter, altså vi skal simpelthen lave nogle kampagner i Norden mod EU-medlemskabet, og det kunne man jo godt gøre, bruge EU-midler til at lave kampagne mod EU. Men en anden ting, det er jo faktisk, at det der også sker, det er til foråret 2014, så har EU-kommissionens formand Barroso sagt, at han vil fremlægge forslaget til EU med føderativ træk. Altså en EU-føderation, Europas forenede stater. Det vil være utrolig modigt, hvis han gør det før EU-parlamentsvalget. Det vil være utrolig smart at gøre det efter parlamentsvalget. Men han har allerede åbnet for ballet og sagt, at han faktisk vil fremlægge det til foråret. Og det jeg sådan set ser her, det er, hvis man nu vil tage nogle endnu større tigerspring og lave en ny traktat med endnu mere magt til unionen, med en justitsminister, med en bankunion, med hvad man ellers kan finde ud af, af indrigsminister, ja, budgetsar, hvad som helst, ikke? Altså, ja, en fasttømret finanspolitik, ikke? Altså, hvad er forskellen på EU og en stat? Og den diskussion vil jo være super spændende for folkevæsen. Især når man ser alle de store negative ting med EU-medlemskabet, også rent økonomisk. Altså, at få den debat, at få en folkeafstemning, hvor vi siger, skal vi være med i Europas forenede stater, hvor vi ikke længere har en nordisk velfærdsordning, hvor vi har en præsident, en valuta, en hær, et sprog, var jeg ved at sige. Nej, det bliver tre sprog, fordi det er jo det, de går efter i patentdomstolen. Tysk, fransk og engelsk. Altså, er det det, EU som er ved at tegne sig på sådan kortet? I givet fald, så tror jeg faktisk, mange danskere siger tak for kaffen. Her stopper og dig. Nu vil vi nok hellere være sammen med nordmændene. Og så kan vi sælge vores bacon med 10% told. Og så kan vi have vores eget system og være gode venner, være en god nabo til EU. Ikke? Ja, men det er også lidt komisk et eller andet sted. Det kan vi helst smide 10%. Ja. Men godt. Så hvad hedder det? Min pointe er simpelthen et godt valg for os. Det vil simpelthen give os nogle utrolig gode muligheder for at kunne skabe et andet Europa, et langt bedre Europa. Louise, vil du lige... Nej, jeg synes, du vil ikke. Skal jeg sige noget? Nej, ja, vil du lige? Ja, tak. Nej, men du var... Jeg synes, du har sagt... Okay, så det var simpelthen der, jeg vil slutte. Det er simpelthen, at hvis vi står stærkt, så ja. Kunne det tænkes, at Barroso fremlægger det her federationsmove omkring vores folkeafstemning? Fordi det ville da være... vind i sejlen. Jeg ved godt, det er to forskellige ting, men det signalerer jo alligevel også en frygtelig masse ting i forhold til vores nationale øjne. Ja. Altså, det er jo personligt, hvis det kunne være, hvad han vil sige. Ja, han har jo sagt, at han vil gøre det inden parlamentsvalget. Han har sagt, fordi han
netop ønsker, at man får et valg på et oplyst grundlag. Ja, det har jeg sagt. Så kan man være med, eller man kan ikke være med. Ja. Og jeg tror et eller andet sted, så tror jeg faktisk også, det er sådan en del med Wallenstein til Storbritannien. Mm-hmm. At nogen i EU, de kan faktisk godt se, at EU kan kun overleve, hvis EU får en finanspolitik. Altså, det er, euroen kan ikke fungere. 27% arbejdsløse i Spanien og Grækenland, det er altså alarmerende højt. Og selvmordsraten i Grækenland er eksploderet. Altså, det er jo social opløsning i flere af de lande. Og hvis man ikke har en forståelse for de problemer, folk har på gadeniveau i Grækenland, så kommer det til social uro på et langt højere plan. Altså, det vil måske blive borgerkrigslignende tilstand i Sydeuropa. Og ja, det kunne man mene, det er allerede, men jeg tror, det kan blive endnu værre. Jeg tror faktisk også, at Katalonien kan løsrive sig fra Spanien, og Madrid siger, at hårdere og sådan noget. Men det kan blive rigtig alvorligt, og derfor tror jeg, at nogen af dem, som virkelig tror på EU-systemet, de tænker, at vi bliver nødt til at have et overnationalt EU, som kan løse de her problemer. Jeg tror så ikke på deres system, fordi jeg tror, de mangler én ting i den cocktail, og det er solidaritet. Altså, hvis man ikke har en forståelse for, hvor hårdt livet kan være for en græker. Hvis man bare tror, at alle grækere sidder og fedrer dem, altså, det er det, de vil, så fungerer det ikke. Altså, man bliver nødt til at tro på de folk, som er i ens land. Og lave nogle systemer, som hjælper folk, og det tror jeg ikke, EU kommer med. Så tror jeg mere, det bliver sådan lidt... Nu synes jeg ikke, at USA er så dårligt som EU, som jeg tror, EU kommer til at blive, fordi USA har for det første i sin nationalbank et mål om beskæftigelse. Og der er andre ting i det amerikanske system, som gør, at USA ikke kan ende i det kaos, som EU har. Men USA har et utroligt dårligt demokrati. Altså, 50% af befolkningen stemmer. USA har utroligt mange fattige. Og der er mange folk, som bliver ladt i stikken. Og et sådan system af, hvad EU kommer til at få, bare værre. Altså, det vil være mit scenarie for EU. Fordi at EU mangler flere af de ting, som USA har indbygget. Altså, og jeg ved godt, at vi i Norden nogle gange sådan tegner USA som et skræmmebillede. Men altså, blandt andet det, at grønspættebogen for den amerikanske centralbank har tre mål, hvor beskæftigelse også er et mål, og at man i EU overhovedet ikke tænker på det. Altså, det er prisstabilitet. Det er det eneste mål, som gælder for den europæiske centralbank. Altså, det er jo helt ubegribeligt. Men det vil ikke fungere i USA, fordi der taler man om beskæftigelse. Ikke? Altså, det er vigtigt. Man taler om produktion også i centralbanken. Så når den amerikanske centralbank kigger på økonomien, så forholder de sig til en vis grad, hvordan mennesker har det. Men det gør man slet ikke i EU. Og selv med en federation og Barroso som præsident, eller hvad ved jeg, Hollande, altså, så tror jeg alligevel ikke, at det bliver guds gave til folk. Så, ja. Men altså uanset hvad, så man siger, at i og med, at vi har jo valgt, eller vi har jo udpeget en præsident og en udenrigsminister, men det er jo ikke, specielt stærke karakterer, der er valgt til de her ting. Altså, fair nok, at det har været det mest åbenlyse valg, men det var også for at se, går den eller går den ikke. Ja. Og nu har man fået at vide, den går vist lige nu. Mm. Og så tager man jo det næste skridt, så vælger man en stærk kandidat, eller udpeger en stærk kandidat, jeg ved ikke, hvordan det kommer til at fungere. Men, og så kommer en stærk kandidat til, og så ser man virkelig, vandene skille sig på en eller anden måde. Ja. Så tror jeg, og det tror jeg måske også godt, at de er klar over, håber jeg da. Ja, altså. Og det vil ske, jo. Altså. Ja, og det kommer også til at ske. Jens Peter havde jo længe den drøm, at vi skulle stemme om EU's præsident og sådan noget. Og det er jo nok det, der vil ske. Så får vi et eller andet, så får vi et EU-præsidentvalg. Så kan vi stemme, om Anders Fogh skal blive EU-præsident, eller Berlusconi, eller Chirac, eller hvad ved jeg. Ja. Der er også en anden spændende ting. Alternativet for Deutschland var jo lige ved at komme i Bundestag. Og det er jo altså en helt ny kritik, der kommer. Ja. Og det sjove var, at det skete på grundlag ikke af udelukkende et tysk forslag, men et tysk-fransk forslag.
en samling økonomer og erhvervsfolk af den virkelig tunge type og til højre for midten, havde lavet et manifest om, hvordan man kunne afvikle euroen for at redde det europæiske samarbejde. Og spørgsmålet er, kommer det, det var tæt på, og de kræfter er der jo stadig, kommer det til at spille en rolle? Det spiller, helt sikkert, det spiller en rolle, fordi i de folkelige planer, så er der den her snak om det, men jeg er, hvis man var super EU-tilhænger, og man vil redde EU, så er faktisk afviklingen af euroen, som jeg ser, den eneste mulighed, man kan gøre det, fordi at det, uden den solidaritet, så bryder systemet sammen. Altså Merkel, hun er så fløjtende ligeglad med Cypern og Grækenland og Portugal. Og alle de der hjælpepakker, hun har lavet, det er jo til tyske banker. Og altså, jeg ved ikke, om I hørte det, dengang Cypern kom i krise. Cypern havde faktisk en sund økonomi, men Cypern købte statsobligationer. Græske statsobligationer på opfordring fra unionen, der skulle alle træde til at hjælpe Grækenland. 7 dage efter, at Cypern havde købt de græske statsobligationer, lavede EU et såkaldt hårdklip på 75% af værdien af de græske statsobligationer. Cypern mistede 20% af deres BNP på en uge. 20% af deres BNP, ikke deres statsbudget, og I ved godt, at BNP er langt større end statsbudget. Det mistede de på en uge. Så sendte EU et tæskehold ned til Cypern, hvor de sagde, at nu skal vi brandbeskatte alle folks bankkonti. Den lille cypriotiske dreng på 3 måneder, og den gamle kvinde på 80 år. Alle sammen, alle bankkonti skal brandbeskattes, og cyprioterne blev rasende og sagde, at det her kan ikke passe. Så besluttede EU, at nej, det er ikke alle folks penge. Det er kun dem, der har mere end 100.000 euro i banken. Til gengæld skal alle banker lukke. Og det havde man gjort med det samme. Ikke? Og stadigvæk den dag i dag, så kan man ikke hæve mere end 300 euro om dagen. Det er så 2.000 eller andet kroner. Men husk, at man skal også betale husleje og afdrag på lån og ting og sager. Og mange cyprioter har deres folkepension opsparet. Og så kører det jo med danske medier, men det er jo kun russere. Altså, det er jo bare russere. Det er jo alle sammen russere, som har penge i Cypern. Så det er ikke et problem. Men altså, en masse almindelige cyprioter har deres penge fastfrosset i bankerne. Og den dag, som Cypern åbner sin bank, deres banker, så vil højst sandsynligt hele banksystemet bryde sammen. Og hvor er solidariteten? Altså, jeg kan ikke se det. Systemet er virkelig lavet ind, altså, det er indbygget problematisk. Og derfor tror jeg også, at selve den krise, som vi er inde i nu, den fører jo til, at modstanden vil vokse de kommende år. Så nu er jeg måske snakket nok. Men er der nogen af jer, der har noget mere? Ja. Nej.